Jeg startede med at køre på skateboard, da jeg var 11 år gammel. På det tidspunkt var det sådan noget med at trille ned ad en bakke eller bare rulle lidt rundt. Men jeg boede faktisk på det tidspunkt tæt på noget, der hed Herlev Skateboardklub. Så begyndte jeg at komme derop og så nogle af de ældre skater, og de kunne flyve i luften og lave handplans. Og ja, så blev jeg bare mere og mere grebet af det. Et par år efter jeg kom til USA, begyndte jeg at mærke, at nu var det det, og det her, det var en karriere. Jeg får stadig det spørgsmål, om jeg skal blive voksen, eller om jeg ikke skal få et rigtigt job, eller hvor længe jeg kan blive ved med at stå på skateboard osv. De tror, man bare bor i en enværelses lejlighed og lever en ud, og ikke har et almindeligt voksenliv, eller hvad man skal sige. Jamen altså, de skulle bare vide jo. Sidste år blev jeg europamester og vandt den europæiske Park Series. Mange af dem, jeg skatede med, de er jo halvt så gamle som mig. I 20'erne, så er yngre. Jeg er 43 nu, og en ældre herre, hvis man kan sige sådan. Nu har jeg taget det til et niveau, hvor det er jo ikke nemt, men det bliver på en eller anden måde meget mere sådan overskudsagtigt. Altså det er jo fornemmelsen af at have lavet noget tusindvis af gange, og på en eller anden måde få det hen til et niveau, hvor det føles helt perfekt. Og når du flyver gennem luften, og den måde dine arme bevæger sig på, og det hele ligesom, jamen, bare føles meget naturligt. Det er en super fornemmelse.